I den her video vil jeg vise, hvordan at man laver det italienske opslag, som bruges til bassethunden. Og den eneste forskel på det her italienske opslag og det normale italienske opslag, det er, at vi ikke strikker dobbeltstrik. Så vi starter ud, som man plejer, med en god bid garn. Vi skal lave 23 masker. Så vi starter med, at den første maske er en lykke. Her. Sætter pinden til. Så har du din korte ende af garnen foran dig, og den lange ende bagved. Så griber du fat i garnet med dine tommelfinger og dine pegefinger på den her måde. Og den første maske, vi skal lave, er en retmaske. Så den laver du ved at gå under den første tråd, op imellem dem begge to, om at gribe den bagerste, og frem under dem begge to her. Så har du det, der ligner en retmaske. Så skal du lave en vrangmaske, og den laver du ved at gå bagom og under begge, op og gribe den forreste og skubbe den under den bagerste. Sådan. Det gør du bare igen. En retmaske under, over, skub frem. Bagom, begge to, over og skub. Under, over og frem. Bagom, over og imellem her. Så det fortsætter du bare med, indtil at du har 22 masker på pinden, fordi den sidste maske lige skal strikkes lidt anderledes. Så vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 masker her nu. Nitten, 20, 21 og 22. Så nu har jeg altså 22 masker på min pind. Og så skal jeg lige lave maske nummer 23, som hvis jeg vil lave et almindeligt opslag. Sådan. Og strammer til. Nu har jeg 23 masker på min pind. Jeg vender pinden. Og nu er jeg på det, som vil svare til min vrangside. I den her opskrift, der strikker vi kantmasker, og alle kantmaskerne, uanset om det er på vrangsiden eller på retsiden, skal strikkes ret. Så vi starter altså med at strikke en maske ret, så jeg lige kan få min rundpind til at arbejde sammen her. Sådan. Første maske strikkes ret. Sådan. Så er min næste maske en vrangmaske, som jeg strikker vrang. Så har jeg en retmaske, strikker den ret. Og sådan fortsætter jeg bare pinden ud, indtil jeg når til min næste kantmaske. Så nu har jeg en maske tilbage på pinden, og den strikker jeg ret, da det er en kantmaske. Sådan. Så vender jeg arbejdet. Og nu er jeg på retsiden. Så her fortsætter jeg, strikker min kantmaske ret, og strammer lige lidt til. Og så er min næste maske en retmaske. Og det er jo sådan, jeg kan kende forskel på min ret- og vrangside. Det er, at masken lige efter kantmasken er en retmaske på retsiden, og en vrangmaske på vrangsiden. Så her fortsætter jeg bare i mit etablerede ribmønster. Ret.
Alright. Jeg har en maske tilbage på pinden. Det er min kantmaske, så den strikker jeg selvfølgelig ret. Sådan. Og sådan fortsætter jeg bare frem og tilbage, indtil at min firkant nu til sidst måler det, som den skal måle i forhold til hvilken størrelse jeg strikker. Og grunden til, at vi laver den her italienske opslagskant, det er fordi, at når vi skal samle masker op, og firkanten er færdig og samle på rundpind, så har vi sådan nogle fine lykker her, som vi faktisk kan strikke direkte i. Så når vi når hertil, så kan vi strikke ret i den første her, og vi kan strikke vrang i den næste, og ret i den næste, og vrang, og ret, og vrang. Og sådan kan vi bare køre hele vejen rundt her. Og så bliver det bare en rigtig fin og usynlig kant, vi får i arbejdet.